Og hvad så der? I dag skal vi troll folk i PvP Legacy med de mest random ass kids. Men noget kunne forestille sig, du ved. Alt muligt fucking, altså, jeg kan se der shit. Alt muligt, du ved, fucking mærkeligt. Sådan noget, jeg ved ikke engang, skovle, bro. Jeg ved ikke engang, hvad fanden vi er ude i. Sådan noget, man ikke engang fighter med. Så folk, jeg er blevet menace herinde. Folk kommer til at hade mig. Men det er planen for i dag, så ja. Yeah. Jeg tænker, du kan bare begynde med at cook et eller andet weird ass fucking kid. Let's go. Snowballs. Yeah, boy. Okay, vi er det helt det, jeg sagde. Okay, nu skal vi bare til at bruge det her kit. Og jeg håber at folk kan lide det, for ja, det ser godt. Men let's go. Jeg forstår ærligt ikke, hvis folk ikke kunne lide det, fordi det er shit 10 out of 10. Oh. Yeah, he joined. Så. Okay. What? Ej, en langsom hest der. Woman, try and. Oh. Woman, try and. Down. Man. What? Ja, den her kommer på den her. Kom her. Okay, han rammer med den her combo der. Ja, se her. Efter mit meget pinlige tab første runde, så laver jeg et crazy comeback. Han er på den her. Som I nok kan se nu, så er jeg ret low. Og her vil de fleste spillere nok løbe væk. Men nu skal I huske, jeg er ikke de fleste spillere. Alright. Okay, det skal ikke være så mange runder af det her, bro. Hit him with those snowballs, you feel me? Oh, bro. Ain't no way I did med mig, kid. Som I kan se og høre nu, så overvejer jeg stærkt at stille min ikke eksisterende Minecraft-karriere på hylden. Men, som jeg sagde før, så er jeg ikke de fleste andre. Så selvfølgelig giver jeg ikke op. Let's go! He joined. That'd be kid, right? Okay, alright. Okay, jeg kan ikke få flæk med meget kit, altså. Jeg skal lige prøve at beskrive min følelse lige nu. Jeg er klar på at vinde det her shit, man. Jeg er hella hyped. GG's. What would it be? The snowballs? The horse? Alright. Get this off my chest. That shit was not my fault. Yeah, så jeg er low-key trash, har jeg lige fundet ud af, men yeah, I ain't giving up. Let's go!
Yo, he's fucking with it. Nul komma et liv er outrageous. Kom her. Kom her, kom her. Hey, you already know. I got him with that one. I got him with that one. Jeez. Jeg vandt. Fucking vandt. Let's go. At least one win in the bag. Let's go. Jeg tror sgu det var last game med mit kid. Ja. Det må sgu være på den her YouTube-video. Det vil blive sent. Jeg er sgu træt. Posten nok aldrig igen, men det må tage sig den tid. Så jeg håber, I nåede det. Og det gjorde de her i hvert fald ikke, det man spiller mod, det må jeg sige. Ja. Men, håber, I får en god aften og god nytår. Love you guys. See ya, chickas.